Hey, goddag Niklas. Du snakker med Daniel, ringer fra Stejledag. Ja. Jeg skulle høre, om du har deltaget i en konkurrence på Facebook i går eller i forgårs. Hvilken konkurrence? Jamen, kom ud og køre en tur i en R8 for en hel dag. Det kan jeg ikke huske. Jeg lige prøve at afspille videoen, du skal lige prøve at høre, om det siger der noget. Så kommer der bare lige lyd på nu. Velkommen til. Det er Josh allervildst. Det kan være, det ikke siger noget, eller hvad? Jeg kan bare godt huske, at den der lille afgjorde. Jo, lige præcis. Ja, jeg kan godt huske det. Jamen, egentlig bare sige tillykke og sige, at du har vundet. Tak. Sådan, ja, men så kom der lidt reaktion fra dig. Ja. Så nu skal vi egentlig bare have fundet en dag, der passer dig allerbedst, hvornår vi kommer og henter dig. Du har en chauffør en hel dag i sådan en hvid Audi R8. Så om du skal køre til skole, eller om du skal køre til fodbold, eller om du går til klaver, eller om du skal over til nogle kammerater, så kommer jeg hen, og der skal køre dig. Ja, ingen. Gør lidt det. Hop endelig ind på vores Facebook-side, og så kan du se videoen igen, og så finder vi en dag, der passer dig bedst. Stort tillykke med dig, og have en god aften. Tak skal du have. Hej.